Jamen tak for det. Tak for det, Jan. Velbekomme. Og det jeg vil tale om, altså der er mange af de emner, som allerede har været oppe i dag, som vil blive berørt igen. Men det håber jeg, I kan leve med, at vi kommer til at gå ind over nogle af de samme cirkler, som Jan og Hellebæt og hvem der har været her, været inde på før. Så det jeg gerne vil tale om, det er samarbejdet med forstyrene. Fordi jeg tænker, at det tænker jeg faktisk ligesom bliver dagsordenen for den nye tid. Altså det er, at vi skal lære at blive bevidste i vores samarbejde med forskningen. Mit udgangspunkt er jo, at det bliver også fremgår det at sige, ikke, at vi alle, hver eneste menneske på jorden, samarbejder med forskningen. Men det gælder om, det er at blive mere bevidst i det samarbejde. Så det er, det er ligesom det, der er min inspiration til at holde det her foredrag, det er at, hvad skal man sige, for mit eget vedkommende, og forhåbentlig også for jer, altså være med til at inspirere eller give nogle input til den proces. Fordi slutmålet er jo, at hver eneste menneske på jorden får kosmisk bevidsthed. Og det er jo virkeligheden, altså det er jo virkeligheden vildt stort. Det var lidt sjovt, fordi da jeg læste historie, der fandt jeg en engelsk historiker, som jeg kunne holde ud at skrive speciale om. Det var lidt svært at forbinde det at skrive historisk speciale, og så det at interessere sig om Martinus kosmologi. Men omsider og med meget besvær, så lykkedes det mig til sidst at finde en historiker, der var meget lært og meget kildekritisk og meget sådan efter hvordan man nu er inde i faget og var vildt belæst, altså som virkelig kendte verdenslitteraturen ud og ind og citerede vidt og bredt. Og han fandt frem til, at målet for udviklingen, det var, at mennesket skulle forenes med Gud. Og det er jo det samme som Martinus. Altså, så der er nogen, der har haft de her kosmiske glimt, ikke også? Det er også det, de andre har været inde på. Der er nogen, der har haft de her kosmiske glimt, men som selvfølgelig også har svært ved at manifestere det, fordi kulturen har ikke været parat til at modtage det rigtige nu. Men det kommer. Og det er jo den proces, Martinus taler om. Det er også det, Jan nævnte, tror jeg, det var. At den proces, den tager sig de her 3.000 år. Men der skal vi jo tænke på, at det er netop, når alle mennesker på jorden har fået kosmisk bevidsthed. Så de første mennesker på jordkloden, de får det meget tidligere. Og under det sidste foredrag, der siger Martinus, at han forventer, at der allerede om 500 år vil blive ført en stor Kristuspolitik i verden. Og når Martinus siger det, så tænker jeg, at det må være en politik, der er ledet og ført frem af kosmisk bevidste væsener. Så inden for de næste 5.000 år kan vi regne med, at i hvert fald den periode, der begynder der at være mennesker rundt omkring på kloden, som får kosmisk bevidsthed. Og det er jo tydeligt at se i dag også, at der allerede er mennesker, der begynder at få altså kosmiske glimt, og begynder virkeligheden at komme meget på bølgelængde med det her verdensbillede. Og så kan man sige, at når man tager den der lange udvikling, så må man sige, jamen altså, og det er jo så også det gode ved det, vi kan alle sammen begynde at tage vores eget liv op til revision, og begynde at sige, okay, i vores eget liv, der kan vi jo godt så småt begynde at gennemføre Kristuspolitikken. Så samtidig med, at det her lige er en perspektiv, så er der heller ikke en grund til, altså det mener jeg ikke, der er virkelig ikke nogen grund til at lægge tvivl på andet, at det er det er jo meget omfattende, og det er en meget krævende proces. Og der er tale om en bevidstgørelsesproces, hvor vi skal vende os af med, at vi har gjort automatisk gennem umindelige tider. Så vi skal fundamentalt omstille os selv til en helt ny måde at tænke og handle og opleve på. En ny måde at opleve på os. En helt ny måde at perceptere verden på og være til i verden på, der følger med den her proces. Og nogle gange så kan jeg ikke lade være med at sammenligne det med den omstillingsproces, som fiskene skulle igennem, da de gik på land. Det var faktisk et af de første billeder helt tilbage, inden jeg lærte Martinus at kende. Det var faktisk sådan et indre billede af, at det var sådan en evolutionsproces, vi stod overfor. Der er selvfølgelig den forskel, den her gang, der handler det ikke først og fremmest om en fysisk tilpasning, men om tilegnelsen af et helt nyt værdisæt og livssyn. Og så selvfølgelig også, at processen den her gang, der går den jo, hvis man ser det i år, så går den jo langt, langt hurtigere. Så det er et helt nyt mentalt tilværelsesplan, vi skal ind på. Og der må man så bare sige, at med de udfordringer, det giver os, der er det helt sikkert, at det klarer vi ikke alene. Vi har simpelthen brug for hjælp undervejs.
Og så kan man sige, hvad er det så for noget hjælp, vi har brug for? Og der mener jeg, at vi har brug for to ting. Vi har brug for teoretisk viden, der forklarer det kosmiske verdensbillede, og gør rede for processen. Jeg slår ikke så tydeligt, men det må jo... Jeg prøvede at sætte det om til blå baggrund, for at gøre det tydeligere, men det er ikke helt. Men jeg skal nok læse det op. Så det er vigtigt, at vi forstår den omstillingssituation, vi befinder os i. For jo bedre vi forstår den, jo bedre kan vi samarbejde med guddommen. Og dermed, som jeg nævnte i starten, de bevidste medarbejdere i omskabelsesprocessen, som det er at blive. Det er Martinus jo meget fint betegner som menneske i Guds billede. Ja, nu er det tydeligere, ikke? Ja, det er bedre. Det er bedre. Og jeg tror også, at det er... Der er ingen tvivl om, for mig at se i hvert fald, så er der ingen tvivl om, at det tredje testamente, det bliver hovedværket i etableringen af det nye verdensbillede. Og Martinus kommer op lidt op på et rådsmøde, hvor Martinus så siger, jamen hvad skulle det ellers være? Så, og det er også det, jeg tænker. Altså, hvad skulle det ellers være? Og den anden uvurderlige hjælp, vi har, det er bøn. For bønden styrker netop kontakten med det guddommelige forsyn, der jo står bag alt, hvad der sker, og som overvåger hele processen, hele udviklingsprocessen på jorden. For vi kan ikke klare os med teorien alene, for en ting er at forstå teorien, noget andet er at anvende den. Og vi kommer ikke gennem processen, uden at kunne praktisere teorien. Så hvis vi synes, teorien indimellem er svær, så er det endnu sværere at handle efter den. Og nogle gange, så synes man nærmest, det er umuligt. Og der er det så, at vi har bøn som et hjælpemiddel. Så man skal ikke undervurdere de lidelser og besværligheder, vi skal igennem for at blive rigtige mennesker. Og at bønnen har vi som også som et formidabelt værn imod, at vi hænger fast i de her lidelsessituationer og bliver selvmedlidende, hvad der jo ellers meget nemt kan ske. Martinus han skrev nogle helt... Altså vi kender Martinus litteratur, vi kender hans bøger, vi kender hans artikler, vi kender hans foredrag, men han skrev jo også nogle helt eminente breve til mennesker, han kom i kontakt med. Og det var jo ofte mennesker, der havde det svært. Så han skriver for eksempel et brev til en person, der lider af en form for tungsind med træthed, livslede og melankoli. Og de ord, Martinus bruger i brevet, de er trøstende og de forstående. Og dybest set opløftende, fordi de netop viser, at åndsvidenskaben tilbyder et helt nyt perspektiv på tilværelsen, der sætter alt det tunge, man kan opleve i et helt nyt lys. Han skriver blandt andet indfølende, at han så godt forstår de problemer, som personen har, og så fortsætter han. Han skriver, her i den fysiske verden former livet sig af og til i stærke epoker, hvor man langt fra oplever de ting, men synes kunne gøre en lykkelig. Men som regel er det disse epoker, der skaber det store menneske. Livet arbejder altid selv på lang sigt. Det regner uundgåeligt, også med kommende liv, hvad menneskene som regel ikke gør. Livet fører mennesket opad, men det koster arbejde og træthed. Og dette arbejde og denne træthed, parentes livslede, melankoli og tungsind, det er den, mennesket ofte misforstår, især når det ikke kender noget som helst til reinkarnation, udvikling og skæbnedannelse. Men det er jo derfor, at livet eller forsynet nu fører åndsvidenskaben eller livets kosmiske analyser frem for de mennesker, der er begyndt at udvikle intellektuel tænkeevne, for at derigennem at føre menneskets vildfarende mening tilbage til livets mening. Og det er jo formidabelt skrevet, fordi det viser for det første den vanskelige situation, vi som mennesker ofte befinder os i. Vi har en naturlig trang til at ville skabe en tilværelse, der gør os lykkelige, og når det ikke lykkes, jamen så kan vi jo godt føle os mismodige og måske endda elendige og mislykkede. Og der er det, vi oplever den her træthed og det tungsind, som den person Martinus skriver til her. Og med brevet så viser Martinus så, at åndsvidenskaben kan hjælpe os til at ændre perspektivet. Fordi det ligger der meget trøst i, ikke? At det åndsvidenskabelige set faktisk er de her perioder med modgang og lidelse, hvor vi udvikler os mest rent menneskeligt.
Vi er bare sjældent bevidste om det. Og mange gange så giver de lidelser og besværligheder, vi kommer ud fra, de giver mange gange ikke rigtig mening her nu. Men i flere livsperspektiv, der ændrer det sig. Og man kan sige, at selvom vi kun oplever det og forstår det teoretisk, så er det alligevel en stor hjælp at træne sig op til at se det på den måde, at vide, at de lidelser, vi kommer ud fra i dag, er en forudsætning for en fremtidig frigørelse og lykke. Og Martinus, han skriver videre i det her brev, han har nogle helt utrolige formuleringer, som næsten er skabt til at blive bevinget ord. Og han skriver, lidelserne er således ikke en straf fra Gud, men en opgave, mennesket må træne sig op til at bære og løse. Til det er denne løsning, der forvandler dyr til menneske, og mennesket til åbenbaringen af Guds billede, eller dette at være et med Gud. Så det er det, vi løser de opgaver, som livet stiller for os, at vi udvikler os som mennesker. Men det er så den teoretiske side af sagen. Og den kan ikke altid nødvendigvis i sig selv fjerne skuffelserne og de mørke tanker. For når alt det umulige og ufremkommelige det tårner sig op, så oplever man det nok stillen som meningsfuld. Selvom man teoretisk set godt ved, det er det. Og den situation tager Martinus også op i brevet. Han siger, jeg ved godt, at dette at tage sit kors op og følge livets mening i stedet for sin egen mening, er meget svært. Jeg kan under tiden se ud som ganske umulig. Men her er det, den underbare psykiske kraft, der er nedlagt i alle væsener, kommer de ulykkelige eller betrængte mennesker til gode. Bønden udgør den hvide magi, Gud stiller til rådighed for et hvert menneske i nødens bund, der beder om mod og kraft og styrke til at tage sin korsfæstelse og følge livets mening. Og man vil se, at det, der før så så håbløst og umuligt ud, nu i bøndens magiske kraft bliver let og velsignelsesrigt. Så det er jo helt fantastisk. Så opgaven det er for os at lære at følge livets mening frem for vores egen mening. Hvilken er en anden måde at sige på, at vi skal finde mening med vores liv i et større perspektiv, hvor vi er til gavn og glæde for andre, og dermed også for os selv. Og det er så det, der er det svære. At komme fri af tungsindet og få skiftet spor. Og der er det så, vi har bønnen. Når teorien skal anvendes, så bliver det redningen. Den bliver den magiske og frigørende kraft, som vi kan bruge for at komme videre. Og så må man selvfølgelig sige, at Martinus han er også midt i alt det her, altså de her meget fine ord, så er han også realist, du har ikke det med på et slag, kan se. Men så siger han, ja kære NN, disse ord er måske ikke så stor en trøst for dig i øjeblikket, men de udtrykker sandheden og virkeligheden. Så det er der, vi er, ikke? Vi har ikke andre veje. Så det er ligesom det, brevet viser i koncentreret form, hvad vi selv kan gøre for at komme bedst muligt gennem livet, det er på den ene side, at vi kan sætte os ind i det kosmiske verdensbillede, og på den anden side, så med bøndens magt træner os op til at leve i overensstemmelse med det. Og det er lettere sagt end gjort, men vi har ikke andre veje. Og så når man så forstår den her måde, som Martinus taler om bønden på, og den betydning, han tillægger bønden, så er det jo påfaldende i vores kultur, hvor underkendt bønden i virkeligheden er. Altså som kulturelt fænomen. Bønden lever i nogle religiøse subkulturer, men inde i kulturen, der har den jo virkelig ikke rigtig nogen plads. Så mange mennesker, de fortrænger det, der med bønden at gøre, og hvis de ikke gør, så våger de ikke rigtig at tale om det. Det er sådan lidt et fortrængt aspekt. Og så er der nogle enkelte mennesker, som er formodet nok til at gå imod strømmen og rent faktisk tale om bøn. Og her vil jeg gerne præsentere jer for en af dem, og det er en, som I måske har hørt om før. Jeg tænker, I har hørt om det før, Eske Willerslev, som er eventyr- og DNA-forsker ved Københavns Universitet, hvor han også er professor. Og her er et kort klip med ham. Nu skal jeg se, om jeg har... Jeg skulle helst have den her på.
Og det kan også give den en sluk. Nu må vi se, hvordan det går med den her højtaler. Hvad er det, han er forsker i? DNA. Det var ham, der skrev, der var ham, der skrev om det der om partikler og tomrum. Det skrev han jo ikke, men han skrev jo den naturvidenskabelige forklaring på det. Kom jeg lige i tanke om. Er du sikker på, at det var ham? Jeg vil sige, hvad det er, hans tvillingbror. Nå. Altså, han har forsket i menneskehedens oprindelse ved hjælp af DNA-analyser. Man kan ikke se forskel på dem, de er fuldstændig ens. Han er lige oppe på okay. Prøv lige at gå tilbage. Så prøv lige at skrue op her, så vi får den så højt, som den kan komme. Husk, om den er på. Nu se. Er i svære situationer, også som ung og som barn, så bad jeg. Altså, og det kan godt være, at jeg er jeg lægger nogle ord i munden på folk, men jeg tror faktisk på, at langt, langt de fleste mennesker, om du så er hardcore naturvidenskabsmand eller dame eller hvad du er, hvis du kommer ud, hvor det er, bliver rigtig svært, så beder du. Og du beder til nogle kræfter ud over dig selv. Og det i sig selv fortæller mig jo også, som menneske, at der er mere af det at være menneske, om man vil, end du kan forklare, ikke? Med bare evolutionsteori. Det synes jeg var et pragtfuldt klip. Mm. Og det der så også var interessant, det var, at det her klip, det lå på Facebook, det er optaget af Søvrine Godfredsen i som arbejder meget sammen med Kristeligt Dagblad, så det var optaget der, og det blev lagt på Facebook, og så var der et kommentarspor. Så det der også var rigtig interessant, det var at se, hvad folk så skrev i det der kommentarspor. Mm. Fordi det egentlig fortæller meget godt, hvad det er for nogle holdninger til bøn, der er i kulturen, ikke? Fordi der er forskellige reaktioner på det. Og så den første kommentar, jeg viser jer, den er fra, du kan selvfølgelig ikke læse det, men jeg skal nok læse det op, den er fra Connie Blomqvist, hun skriver: jeg kan ikke forstå, at vi ikke må tro. Så siger folk: jamen så er du hellig. Jeg siger: jamen så må jeg være det. Så det siger noget om de mange fordomme, der er, og hvis man vedkender sig, at man tror og har et gudsforhold, jamen så er man hellig. Og så bliver vi befriende, at Connie så siger: okay, det blæser jeg på, så må folk jo synes det. Og den næste kommentar, det er fra en, der hedder Jonathan Marker, han skriver: men er det ikke meget plausibelt, at det er en form for forsvarsmekanisme, hjernen laver for ikke at gå i panik? Altså, ligesom du ved hjælp af at smile kan gøre dig selv glad, så det at søge håbet om sikkerhed kan give en den fornødne tryghed til at kunne håndtere situationen, man befinder sig i. At søge hjælp i kritisk farlige situationer virker i hvert fald ikke som et stærkt bevis materiale for mig på, at der skulle være højere magter til stede. Tværtimod kunne man spørge de selv samme magter, hvorfor de så havde til sinde at skabe en til at starte med, for så at blive udsat for den rædsel, man nu befinder sig. Så det er jo også sådan en traditionel holdning, ikke? Altså der er meget udbredt, at man forsøger at forklare fænomenet bøn ud fra sådan et materialistisk verdensbillede, som en slags psykologisk forsvarsmekanisme. Og så at man netop afviser forestillingen om en guddommelig magt med henvisning til den lidelse, der er i verden. Så der er rigtig mange mennesker, der har mistet troen på Gud, fordi de ikke kan forbinde forestillingen om Gud med lidelserne. Så er der en anden kommentar, den er fra Jens John Jakobsen, han skriver: elsker den mand. Han spreder information og glæde med den information. Og så er der en, der hedder Peter Bak, der er lidt på linje med Jonathan, når han siger: ret beset forklarer det jo sådan set bare, hvordan den menneskelige hjerne fungerer. Det er da slet ikke et bevis for, at der findes noget guddommeligt. Så til det må man så bare sige, at det synspunkt, det begynder efterhånden at blive mere og mere trængt, også videnskabeligt set, fordi der er meget forskning efterhånden inden for det her område, der rent faktisk viser, at bønnen virker, bønnen fungerer. Og det er så lidt det, Peter Sonne er inde på i hans kommentar, hvor han skriver:
Når man beder, får man adgang til det metafysiske, som er den energi, der forbinder alle levende væsener på jorden, dyr og planter inklusive. Det meste sprog er nonverbalt, og når man kan kommunikere selv over store afstande, og man kan kommunikere selv over store afstande, uden selv at være til stede. Tonsvis i litteratur om emnet. Amen. Så der henviser han både til noget, måske noget, jeg ved jo ikke, hvad han henviser til, men det kunne være noget forskning, og det, kan selvfølgelig også, det er selvfølgelig også i høj grad baseret på de erfaringer, folk gør med bøn. Så det er jo klart, altså det, hvis man virkelig skal få bønnen ind i sit eget liv, og få bønnen ind under huden, jamen så er det jo fordi, at man oplever og erfarer, at bønnen virker. Og det er så det, Lilian Ravn her inde på i sin kommentar, hvor hun skriver, vi er alle som én forbundet til Gud, om man tror eller ej. Hvad gjorde vi uden? Oplever nærmest dagligt, at mine bønner bliver hørt. Bøndens kraft er den stærkeste kraft, vi har. Og så slutter hun af med at sige, du er et dejligt menneske. Så det var sådan lidt, indledende omkring bønnen, men det der selvfølgelig også, det vi selvfølgelig også skal forholde os til, det er, hvem vi så beder til, og hvordan bønnen virker. Og hvis vi siger, at vi beder til Gud, jamen så må vi jo ligesom sige, jamen, hvem er så Gud? Så det er de store spørgsmål, der indgår i det her omkring bøn, ikke? Det er, hvem er Gud, og hvordan bærer Gud sig ad med at høre bønderne? Fra de monoteistiske religioner, altså de religioner, der tror på én sand Gud, som for eksempel kristendommen og islam, der ved vi, at der kun findes én sand Gud. Og vi ved også, at Gud eksisterer på et plan hinsides enhver form for begrænsning i tid og rum. Og at Gud derfor heller ikke kan afbildes. Det er derfor, der inden for de her religioner er det, man også har kaldt et billede for Gud. Man må ikke afbilde Gud, fordi hvis man afbilder Gud, så er det et afgudsbillede, fordi Gud er hinsides, hvad vi det sandslige. Og åndsvidenskabeligt så har Martinus jo så løst problemet ved at give os en symbolsk afbildning af guddommen. Og det betyder, at det ikke er Guds fysiske fremtræden eller træk, der afbildes, men de evige principper, der opretholder verdenssandhed, og som definerer Guds eksistens. Og her er hovedsymbolet jo et glimrende hovedsymbol. Her ikke, det er glimrende, det viser helt, det er fuldstændig glimrende. Hvor guddommen er identisk med verdensaltet, og Gud er altomfattende og rummer sig i sig alle de levende væsener, som er symboliseret herude på periferien af cirklen. Og det betyder så igen, at da Gud er altomfattende, så lever og er, og at vi er også inde i guddommen, og det betyder jo, at vi dybest set også er en del af Gud. Så det kan man sige, det er ligesom det åndsvidenskabelige gudsbegreb. Åndsvidenskabelige syn på Gud. Og så altså det her symbol med, der viser, at vi som levende væsener befinder os på forskellige udviklingstrin. Og hver af de store lilla, de her to her, der, og så startende der, de der lilla, store lilla afsnit, trappetrin, de symboliserer jo så et spiralkredsløb. Og for hver spiralkredsløb, der gennemløber vi så et tilværelsesplan, hvor der så er domineret af en bestemt grundenergi. Og hvis vi så tager os selv, hvis vi siger, at det er vores kosmos, mellemkosmos her, så befinder vi os så her på den orange klippeafsats og begynder at få føling med det næste rige, som jo er det rigtige menneskerige, hvor følelsesenergien er den dominerende energi. Og så har vi så her de her små trappe. Vi har ja vores evige fortid og vores evige fremtid, er så symboliseret ved de her trappetrin. Og det vi kan sige, det er, hvis vi så ser på, at de her trin, de er jo så også, hvad skal man sige, karakteriseret ved vægtende grad af lys og mørke. Og det har Martinus også fint symbol, der viser netop, at vi befinder os her, nu skal vi se, her i slutningen, et eller andet sted her i slutningen af det orange tilværelsesplan, tyngderigets tilværelsesplan, og at det faktisk er her, vi befinder os lige her, hvor mørket, den her sorte figur, mørket er kulmineret, og skal til at vende os til et helt nyt tilværelsesplan, præget af lys.
Og det er jo præcis der i spiralkredsløbet, at forsynet får fornyet aktualitet for os. Fordi det er det sted i hele spiralkredsløbet, hvor overgangen mellem tilværelseplanerne er mest drastisk. Og hvor vi derfor også har allermest brug for støtte og vejledning. Og den kan vi så få fra forsynet. Så det næste, vi ligesom skal prøve at tune os ind på, det er at ligesom få en klar forestilling om, hvem forsynet så i virkeligheden er. Og der må vi sige, det må vi jo så høre, hvad Martinus har at sige om det. Og så siger han, sande gudsforhold. Han siger, de må lære at indstille dem på, at på samme måde som de altid er omgivet af fysiske væsener, er de også omgivet af en mængde for dem usynlige væsener. De er aldrig overladt til dem selv. De befinder dem altid bevidst eller ubevidst i korrespondance med guddommen. De må vide, at ligegyldigt hvilke øjne de ser ind i, er det guddommens sanseredskaber, de møder. Hvad de så end oplever, er det guddommen, der taler til dem. Mange mennesker er ophørt med at bede, fordi de tvivler på bøndens værdi. Denne indstilling er meget forkert. Bønden er det værdifuldeste meddelelsesmiddel mellem guddommen og gudsønnen. Når de lærer at forstå, at de ting, jeg har fortalt dem, er sande, vil de få fred i deres bevidsthed. Der vil de komme ind i en sansetilstand, i hvilken der er fred og ligevægt. Så her taler Martinus igen om bønden, og han taler om de usynlige væsener, og de usynlige væsener, han taler om, det er de væsener, der udgør forsynet. Og da jeg så får ligesom at genkomme ind på, hvad forsynet er, hvordan Martinus taler om forsynet, så vil jeg give jer nogle ultrakorte citater, der viser, hvordan han rundt omkring i sine bøger karakteriserer forsynet. Så det første er fra Hvad er sandhed, hvor han siger, at han taler om et levende forsyn. Så det er jo det første, der heller ikke er overraskende, det er, at forsynet er levende. Og så taler han i en anden bog i påske, der taler han om forsynets store guddommelige plan. Så det vil sige, at forsynet har en plan med udviklingen og med os. Og så skriver han i Den Ideelle Føde, der skriver han om forsynet eller guddommen, må jo bruge de væsener, som af naturen er bedst egnet til at realisere sin plan. Og her taler man til sig om forsynet eller guddommen. Så det vil sige, at han skelner ikke mellem forsynet og guddommen. Han sætter egentlig lighedstegn mellem de to. Og det er jo fordi, forsynet er en del af Guds primære bevidsthed, og derfor er forsynet, det består af væsener, der er kosmisk bevidsthed, som derfor er et med Gud. Så derfra, der bruger forsynet så levende væsener til at udføre sin plan, og det benytter dem, der er bedst egnet. Og det vi så også skal huske på, det er, at forsynet for at udføre sin plan har brug for væsener, der både er egnet til at udføre mørke manifestationer, og også væsener, der er egnet til at udføre lysmanifestationer. Så det vil sige, at forsynet bruger væsener på den fysiske plan, der ikke selv har kosmisk bevidsthed, til at i hvert fald være med i den her udførelse af planen. Så når for eksempel et menneske udfører en ond handling, er det dybest set forsynet, der står bag og tillader det, og tilsvarende også, når et menneske gør gode gerninger, der er det også forsynet, der står bag og lader det ske som et led i en større plan. Og så taler Martinus om den guddommelige hjælp i form af mentalt lys og varme, men gennem verdensgenløserens fødsel blev skænket af forsynet. Så når verdensgenløserne træder frem og giver os hjælp og vejledning til at komme videre i vores udvikling, så sker det med baggrund i en planlægning, der i virkeligheden er sket fra åndelige side lang tid før, at de bliver født. Og han siger, men guddommen er jo forsynet. Forsynet er naturen, og naturen er livets fundamentale kræfter, eller væsenets daglige omgivelser. Så her kan man måske sige, at Martinus udvider begrebet lidt ved at sige, at forsynet for det levende væsen er identisk med den del af guddommen, som det bevidste eller ubevidste er i kontakt med. Og det vil sige, at alt hvad vi møder og oplever, det repræsenterer Gud og et udtryk for forsynets henvendelse til os. Og et andet citat,
Bønnen Fader Vår udtrykker den absolut fuldkommende sjælelige indstilling til forsynet eller guddommen. Så det vil sige, at når vi skal for vores vedkommende komme i en god relation til forsynet, så er Fader Vår, det er så, hvad skal man sige, den form eller prototype på henvendelse, som vi kan bruge for at komme ind i det rigtige, for at få den rigtige indstilling, for at få, det rigtige forhold til forsynet. Og her er det selvfølgelig ikke mindst den bøn i Fader Vår, der hedder, ske ikke min, men din vilje. Det er det, der er vores helt store udviklingszone, det er at nå frem til samstemthed eller harmoni mellem vores egen vilje og Guds vilje. Så siger han i omkring min missions fødsel, siger han, alle bliver elsket af det evige forsyn. Så det er det. Vi er omgivet af kærlighed. Men vi oplever det ej, så er det dybest set et udtryk for kærlighed. Og så det sidste citat, jeg har, det er, han siger i en artikel, han siger, lige så længe jordens menneskehed har eksisteret, har dens mentalitet og væremåde været ført og formet af dette forsyn. Så det er forsynet, der står bag det hele og leder os fremad i vores udvikling. Og det er dermed også forsynet, der står bag alt, hvad der sker i verden og bag historiens gang. Så for at summere det hele op, det er så mine ord, så er jeg skrevet her, at forsynet er den guddommelige styrelse, der hjælper væsenerne i den fysiske verden fremad i deres udvikling. Og så skriver Martinus også, så skriver han et længere citat her, han har om forsynet, hvor han siger, det er i virkeligheden disse væsener, der udtrykkes under begrebet engle, om hvilket Kristus siger, er ikke alle disse tjenende ånder udsendte til hjælp for dem, som skal arve salighed. Igennem disse væsener foregår en hvilken som helst korrespondance mellem den bedende og forsynet, mellem Guden og Gudsønnen. Uden disse væsener som mellemled, vil en hvilken som helst korrespondance med guddommen være totalt umulig. Guddommens bevidsthed kan lige så lidt, som andre former for bevidsthed, fungere uden organer, og hvorledes skulle guddommens organer kunne eksistere uden at være identisk med levende væsener. Så vil jeg sige, at det er de her væsener, der gør bønnen mulig. De lytter og hører bønderne, og tager stilling til, hvordan bønder skal besvares, når de bliver opfanget. Så det kan man så sige, det bliver så det næste, man kan gå ind på og kigge på, det er, hvad er betingelserne for, at en bøn bliver ophørt? Hvordan får man sine bønner hørt? Og det sker efter det overordnede princip, som Martinus beskriver her. Hvor han skriver, at alle naturlige eller normale bønner bliver bønhørte, men ikke altid således, som den bedende selv ønsker det, men derimod som Gud ønsker det. Hvilket igen vil sige, på den måde, der i længden bliver den største til størst velsignelse for den bedende selv. Ganske uafhængigt af, hvad han så end måtte tænke eller mene om denne bønhørelse i øjeblikket. Så man kan sige, det er virkeligheden. Det er der, vi skal hen. Ikke? Det er at få en helt ny sans, hvor vi begynder at træne os op til at komme på bølgelængde med, hvad der er til gavn for os selv på lang sigt. Og hvis, når, i samt omfang, som vi gør det, så oplever vi, at det ikke kun er forsynets kommunikation med os, der er perfekt, men det også er vores kommunikation med forsynet, der bliver det. Så de væsener, der på det åndelige plan, der hører bønderne, de er jo, som Martinus også gjorde, de er jo i det foregående citat, de er jo også traditionelt betegnet som engle. Og hvis man ser på englene, så er der jo gennem tidens løb været en del spekulation om, hvem de her engle er. Hvordan de er organiseret i hierarkier med navne som serafer, keruber, ærkeengle og skytsengle, og hvad de nu ellers sidder. Og fra Bibelen, der kender vi navne som Gabriel og Michael. Og fra de apokryfe bøger i det gamle testamente, der er to engle, nemlig Rafael og Uriel, omtalt. Og inden for teosofien og New Age, der er der jo langt, langt flere navne. Men hvis vi slår op i det tredje testamente, så der er ikke nogen beskrivelse af de her englehierarkier, og der gives heller ikke nogen navne på engle.
Og det forklarer Martinus faktisk om, hvorfor det er sådan. Det forklarer han til et rådmøde. Hvor han taler om væsenerne i Guds primære bevidsthed. Og han siger i den forbindelse, der er altså en masse, det er altså en masse jegers bevidsthed, der er blevet til en enhed. Og den gang fik jeg så besked på, ja altså besked, jeg forstår en forståelse af, det må jeg ikke. De skal være anonyme. De må ikke begynde at give navne. Teosofferne har jo Michael og Ærkeenglen Gabriel og alle de der. Det må jeg ikke. Nej, de skal være anonyme. De fremtræder ikke som enkeltvæsener. Det er kun dem, der er materialiseret som nu Kristus. Han får jo et navn, men alle de andre, de er anonyme. Hvad skulle man også med sådan en række navne? Det er ikke nødvendigt. De er fuldstændig sammensvejsede, men altså, de er alligevel individuelle. Så det Martinus siger jo også til os i den forbindelse, i kraft af også den måde, han har lavet sit forfatterskab, skrevet sit forfatterskab på, det er, at alt det her med englenes navne og deres organisering, det er ikke vigtigt for os at styre på. Der er ingen grund til at tiltale dem eller henvende sig til dem med navn. De hører alligevel vores mindste suk, ja, end over vores hovedhår er talt, som Kristus siger. Det overblik og den forståelse af hele vores livssituation, som vi ofte selv savner, den har de. Og derfor kan de også guide og støtte os, når vi har brug for hjælp. Hvem der så hjælper og tager sig af det, det finder de selv ud af. Det behøver vi ikke at forholde os til og bekymre os om. Men det hjælper at række ud og bede om hjælpen. Og det kommer Martinus også ind på i en spørgetime, hvor han siger, disse væsener har til opgave at hjælpe os bedst, på bedst mulig måde. Hvis disse væsener ser, at det, de beder om, ikke er til gavn, at det vil blive en højst ubehagelig skæbne for os, så får vi den ikke bønhørt. Men hvis de derimod ser, at det er noget, der er i den rigtige retning, så får vi inspiration og hjælp af bøndens magt. Selvom de nok kan se vores handlemåde, kan se vores daglige liv, så hjælper det dem meget, hvis vi med vores egen bevidsthed udformer vores særlige ønsker. Så letter det disse skytsengle meget mere. Og det Martinus siger, det er, at det at henvende sig til forsynet, det letter den her kontakt og vores mulighed for at få hjælp. Formodentlig også fordi, at englene ikke kan hjælpe os, medmindre vi åbner over for det. Altså, vi kan jo sige nej. Så det er lidt det der, den frivillighed, hvor vi siger, at vi vil faktisk gerne hjælpe, så vi er også klar til at tage imod det, og så kan de komme ind, og så kan de hjælpe. Og hvis så vi igen ligesom vender blikket lidt væk fra Martinus forfatterskab, men ser, hvad der sådan sker omkring os i kulturen, så i de sidste 10-15 år, der er der udkommet et væld af bøger om englene. Og det er ikke fordi, jeg kender meget til dem, men der er en enkelt forfatter, som jeg stødt på, der har skrevet om engle, og som jeg nævner her. Og det er en irsk forfatter, der hedder Lord Byrne. Og hendes første bog, jeg ved ikke, om I har hørt om den. Hendes første bog, den hedder Angels in My Hair. Engle i mit hår, på dansk. Og når jeg nævner det, så er det fordi, det er en meget rørende og autentisk bog. Lorna Byrne er født i 1963 i en fattig, meget fattig irsk familie. Og hun er født som naturtalent. Siden hun var helt lille, har hun kunne se engle. Hun har omgået og talt med engle. Altså som vi omgås og taler med hinanden. Hendes mission blev langsomt efterhånden, som hun voksede op, at hjælpe andre mennesker. Og senere, da hun blev voksen, at fortælle om englene til menneskene overalt på kloden. Altså de mennesker, der er åbne for det. Hun har virkelig ikke haft et længt liv. Det kan man nemt liv. Det kan man tydeligt se, når man læser hendes bøger. Hun er selvfølgelig svært ved at blive forstået, og ikke er mange, der forstod den verden, hun selv så som, egentlig, som en meget væsentlig del af sit eget liv, og som på mange måder var hendes primære verden. Og hun var også af natur tilbageholdende og generet, så det har været en overvindelse for hende at skulle træde frem i offentlig som forfatter og senere som foredragsholder. Den her bog, Engle i mit hår, den er fuld af overraskende og sjove og rørende historier om engle, og hvordan de altid er omkring os og er parat til at komme i kontakt med os og hjælpe. Men selvfølgelig også om, hvordan de fleste mennesker er afvisende og savner sans for deres eksistens. Og så vil jeg her lige prøve at opsummere, hvad jeg i hvert fald umiddelbart ser som bogens hovedbudskab, opsamlet det i tre punkter. Okay, det kom lidt ud. Det første punkt er, at englene er hos os.
Og det andet punkt, det er, at vores personlige skytsengel altid er der. Det hævder hun. Og det sidste er, at de hjælper og støtter, vejleder og opmunder os, når vi giver dem lov til det. Ja, og så er der faktisk et sidste punkt, det er, at deres største problem er, at de oplever sig selv som værende arbejdsløse. Lange situationer. Og det sidste der, det er jo baggrunden for, at man har skrevet bogen. Så man kan sige, så også den måde, man beskriver det på, så er det meget tydeligt, at bogen det er i virkeligheden et bestillingsarbejde fra englene. De ønsker at fortælle os, at de findes, og de meget gerne vil i kontakt med os. Og de meget hellere, og de meget gerne vil hjælpe langt mere, end vi lader dem gøre. Så i den sammenhæng, der ser jeg så bogen som et tegn på, at vores kontakt med forsynet vil blive udviklet meget med årene, der kommer. Og at vi vil blive langt mere bevidste i det her samarbejde, end vi er i dag. Og hvis så vi går over til at se på, hvordan Martinus så selv, hvordan hans eget forhold var til forsynet, så har jeg også nogle citater på det, og det har vi også været inde på tidligere. Men nogle lidt andre citater den her gang måske. Det er fra en spørgetime, hvor han siger, jeg beder til Gud mange gange om dagen, men ikke ved at ligge på knæ med enden i vejret. Hvis jeg for eksempel skal køre bil, så beder jeg om, at jeg ikke kommer til at påkøre andre mennesker, og at jeg også selv bliver beskyttet. Og hvis jeg som nu her skal holde spørgetime, så beder jeg om, at jeg må sige de rigtige svar. Jeg beder altid alle vejene i mit liv. Og jeg gør det, det synes jeg er ret interessant, det her, nu skal jeg lægge mærke til. Og jeg gør det forud, for derved tilkalder jeg den åndelige hjælp, som jeg altid har til rådighed for alle disse åndelige væsener. Kosmisk bevidste væsener, som står bagved. På den måde er man beskyttet, og man har en stor chance for at sige at gøre det rigtigt. Så Martinus forbereder ligesom forsynet på, at nu er der en situation, hvor jeg har brug for jeres hjælp, og vi er til stede, vi beskytter mig, vi hjælper. Og det er faktisk rigtig sjovt, fordi jeg kan ikke lade være med at tænke på en af de episoder i bogen. Af Lorna Byrne, hvor hun beskriver en, der henvender sig til hende, at hun skal i en operation, en meget kritisk operation, tror det var en hjerneoperation, og det var sådan lidt, altså, hun meget svært ved at træffe det, der valgte, skulle jeg tage den her hjerneoperation, skulle jeg ikke tage den, fordi der var risiko for, at hun ville blive lam, eller det der var værre. Så det skulle virkelig gå godt. Og så henvender hun sig så og prøver at få hjælp fra Lorna Byrne til at finde ud af, hvad hun skulle gøre, og hvad hun skulle gribe an for det første, i hvilken stilling til, at hun skulle gennemføre den operation. Og det bliver de så enige om, at hun skal. Og Lorna Byrne, hun kender faktisk den her kirurg, der skal operere hende. Og kirurgen er også selv inde i de her baner, ikke? Så Lorna Byrne går i forbøn for hende og taler med kirurgen, og kirurgen er meget egentlig taknemmelig og beder også selv. Så de beder virkeligheden for, at de her åndelige væsener skal være igennem og hjælpe dem og støtte dem. Gennem den her operation, som så heldigvis går godt ud. Så jeg tænker lidt, det er lidt det samme, ikke? At man ligesom får et setup, hvor alle gode kræfter er samlet og arbejder på, at det skal lykkes. Det man har, det forhavende, man er i gang med. Jeg har et andet citat, hvor Martinus siger, jeg lever så at sige med forsynet hele tiden. Mange gange om dagen kan man sige, at jeg bliver ulemt. Men det er jo sådan i tanker. Kristus siger jo også, at man skal bede og ikke blive træt. Han har gjort det samme. Han har været i samme situation. Det vil alle. Når først man opdager, hvor stærk en kraft man har med den forbindelse med forsynet, så kan man slet ikke undgå det. Så når vi nøgteren skal vurdere vores forhold til forsynet, så må vi jo se øjnene, at forsynet repræsenterer verdens alle visdom og fuldkommenhed, mens vi selv
kun i meget begrænset omfang har adgang til den visdom, og så langt fra er fuldkommen. Det overblik, som forskningen har over vores liv, det har vi jo slet ikke selv. Og mange gange så er vi svært ved at forstå den dybere mening med de ting, der sker i øjeblikket her nu. Så for at få en god relation til forsynet, så er der også en stor fordel at være bevidst om, hvor lidt man i grunden ved. Altså at være ydmyg. Og her vil jeg så lige give jer Martinus, som I sikkert kender Martinus definition på ydmyghed, men så får vi den lige igen. Hvor Martinus siger... Ydmyghed er ikke en af et mindreværdskompleks affødt slavekrybende mental holdning over for næsten. Men det er derimod det samme som den rene, virkelige og absolut normale erkendelse af sin egen ufuldkommenhed eller mentale begrænsning. Så den her, jeg tænker, den her ydmyghed, det er meget en forudsætning også for at komme ind i det her rigtige forhold, hvor man åbent beder om hjælp og er klar til at modtage den. Altså man ikke selv tror, man ved bedst, men man er godt klar over, at den viden, man selv sidder inde med, den er på mange måder begrænset. Og et af problemerne er jo ofte, at når vi har brug for hjælp, så søger vi hjælp, måske de forkerte steder, og ikke lige der, hvor det ligger lige for. Og der har jeg igen Martinus må på enden. Han har til en spørgetime, hvor han giver et fuldkommen genialt svar på en, der spørger om, hvordan man kan komme sin nervøsitet til livs. Så siger Martinus. Det er ikke så let at sige, hvad man skal gøre. Fordi der kan være så mange ting, der er årsag til nervøsiteten. Man må finde det, der er årsag til den særlige nervøsitet, man har. Og så bringe årsagen til ophør. Og via bøndens kraft kan man godt blive vejledt til at finde den rette årsag. Menneskene glemmer altid den magiske kraft, de har fået med i vuggegave. Den skal man se at benytte noget mere, end man gør. Så vil menneskene ikke komme i vildrede. Hvis de beder rigtigt til guddommen, der bliver bønden hørt af væsener, der kan finde ud af deres tilstand. Så de kan få vejledning eller indskydelse til, hvad der er i vejen, og hvad de skal gøre for at blive raske. Og så siger Martinus noget her, der er meget rammende. Men menneskene render mange gange hen til alle, til andre mennesker, til naturlæger og til læger osv. De er selvfølgelig også meget, de er jo også af guddommen. Men hvis de tager deres bøn med, så kommer de aldrig til at rende forkert. At de ikke tror på det, gør ingenting. De skal gøre det alligevel, og så skal de se, hvordan det går. Så på den måde bliver bønnen vores bedste hjælp og støtte på den ofte besværlige og strabaserende rejse mod det mål, som det er, vi skal nå frem til, og som det allerede nu jo gælder om at blive bevidst om og begynde at navigere efter. Og om det mål, det er så det sidste, det er mit sidste citat, der har Martinus så fortalt her. Og jo mere de enkelte jordmennesker besjæles af den åndelige bølgelængde, som er næste kærlighed i praktisk udfoldelse, jo mere forenes deres bevidsthed med de lysvæsener, som er åndelige talentkerner i den voksende hovedtalentkerne for Kristus bevidsthed, eller kosmisk bevidsthed, jordklodens mentalitet. Jordmenneskerne begynder da at blive fysiske talentkerner for samme Kristus bevidsthed. Det er Kristi genkomst på jorden. Mennesket bliver da selv i sin daglige færden og livsudfoldelse en lysets skytsengel for de væsener, det kommer i berøring med. Så det Martinus siger, det er, at Kristusbevidstheden den findes allerede på det åndelige plan i jordklodens mentalitet. Og målet er nu at få den omsat, den bevidsthed, til det fysiske plan. Og det sker ved, at vores bevidsthed forbinder sig med de åndelige væseners Kristusbevidsthed, så vi hver enkelt, hver på vores felt, omsætter Kristusbevidstheden til praktisk væremåde. Og det er selvfølgelig lettere sagt end gjort, men det er det, der er meningen med livet.
Og beder vi om det, så får vi hjælp til at gøre det. Det var ordene. Tak, Jes. Karl Jaspers budskab til tyskerne, da de allierede de sønderbombede Dresden og Hamburg, det der, det var ydmyghed og mådehold. Ja. Ja. Og så indelorene af Byrne, hun havde det svært, hun fandt jo en mand, ja. Men hun fik at vide af englen, ærkeenglen, at han blev syg og døde. Ret hurtigt. Ja. Ja. Jamen, det hjalp ikke. Der var ikke noget at gøre. Han skulle dø. Ja, ja. Ja. Men jeg mener, at han fik lov til at leve et par enkelte år ekstra. Måske, ja. Ja. Sådan som jeg husker, jeg læste. Det er rigtigt. Kan I høre den nede bag? Ja. Vi havde et godt tid sammen i de år. Ja. Ja. Han fik nogle ekstra år. Ja. En spøn virkede på den måde. Ja. Godt. Ja, det husker jeg også. Der gik en enkelt gennem stuen. Men jeg spurgte, altså nu kan jeg ikke huske det, men bruger Martinus ikke altid begrebet skytsengene? Og han nævner, at han bruger skytsengene, men... Han bruger også engle. Men han kommer ikke så meget ind på, hvad skytsengene er i forhold til almindelige. Han bruger også engle, ja. Jeg synes bare, at jeg hørte det. Åndelige væsener, psykiske væsener. Der beskytter os. Kosmisk bevidste væsener, ja. Ja, fordi i rådsmøden, der bruger han jo... Der bruger han jo betegnelsen Kristusvæsener, ikke? Jo. Og det er jo i og for sig det samme. Men altså, Martinus har faktisk et symbol omkring bønnen. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Ja, det men det er, hvordan mennesker får hjælp, ikke? Og der kan man jo se, at der er nogle... Der kan man jo se, at engle forfinder, at de befinder sig på forskellige planer, ikke? Så der er nogen... Der er selvfølgelig også nogen på det åndelige plan, som ikke har kosmisk bevidsthed, ikke? Ja, ja, ja. Men det er dem, der har kosmisk bevidsthed, der styrer det hele, men de kan jo godt bruge nogen, der også befinder sig på det åndelige plan, som ikke har, som måske ikke har kosmisk bevidsthed, som så kan hjælpe os at skytte. Martinus taler om, at afdøde også kan blive skytsengle. Mm. Afdøde har jo ikke kosmisk bevidsthed, i hvert fald ikke nødvendigvis. Nej, Kristusvæsener må være nogen, der har kosmisk bevidsthed, ikke? Men det er rigtigt, det der symbol, der er der engle på flere niveauer, eller på to niveauer. Men det teosofferne beskæftiger sig rigtig meget med, det er jo netop, at der er sådan et åndeligt hierarki med forskellige niveauer, som Martinus ikke, kan man sige, beskriver sig nuanceret. Han siger jo, at hans værk henvender sig primært til os som jordmennesker, og om hvad vi skal ligesom tage ansvar for, og hvad vi har brug for at udvikle os. Og teosofferne beskriver mere de her åndelige tilstande. Han har et meget sjovt eksempel, hvor han beskriver, altså det er barn, der går ud på gaden, ikke, og så bliver kørt ned, eller ikke bliver kørt ned, men der er det ikke en almindelig skytsengel, der tager beslutningen der. Der er det et højt udviklet væsen, fordi det er så forfærdeligt, det der eventuelt skal ske. Men har der også en i forhold til Kristusvæsener i forhold til skytsengel og engle. Kristusvæsen, det er det, vi selv kan blive, når vi går ind i det. Mere end at det er åndelige væsener. Vi skal selv være et Kristusvæsen. Vi skal selv have Kristusenergien i os, sådan som jeg har forstået Kristusbevidstheden. Det ved jeg ikke, om vi vil kommentere det. Jo, men det er rigtigt. Det vil jeg forstå godt, at du siger det der med, men det er bare, at han... Det er bare fordi, han i rådsmøde-referatet, der bruger han betegnelsen Kristusvæsener til de væsener, der er bagved, der styrer jordens udvikling. Ikke? Og de er jo også åndelige væsener. Ja. Jeg forstår godt, hvad du siger. Men så hentyder du også til, at det er nogen, der ligger i et lag længere, fordi de er jo ikke i skytsengel. De sidder og styrer verdens udvikling. Så Kristusvæsener må igen være nogen, der har kosmisk bevidsthed. Så det er det, vi er der tror. Og så skytsengene er nogen, som ikke har. Så det vil sige, at imellem livene indtil vi har kosmisk bevidsthed, kan vi blive skytsengel efter et ordentligt kursus, har jeg forstået. Der er to i pipelinen, Jens Erik, og så er det Joanna bagefter. Ja, jeg synes jo, det er meget aktuelt det her i juni nummer 2024, hvor det starter så fint ud med en artikel af Martinus,
så os, der ikke har lavet noter, vi kan sidde og læse op her fra det her. Og så har du jo også lavet en rigtig fin artikel, som jeg tænkte, jamen jeg har læst den artikel mange gange, så det er behøvet, men jeg synes, det var meget inspirerende lige, at du tog det op i dag igen. Og der har vi jo så det her symbol også, veldig fint forklaret også, som også sætter tingene lidt i perspektiv. Er det om gudsforholdet, ikke? Er de forskellige faser i gudsforholdet? Det er til venstre. Ja, men også, ja. Nå, der er også den der nede. Ja, det er rigtigt. Lidt op. Ja. Og hvor du... Ja. Hvor du... Ja. Så... Tag bladet med. Joanna. Ja, jeg ville have sagt det lidt til dig privat, men hvorfor skal jeg sige det privat? Jeg synes, det var et fantastisk smukt foredrag. Du holdt dig rigtig... Det er din energi så smukt. Jeg har altid brugt bønne til jeg mødte Kristus som barn, og jeg har brugt bønne. Så jeg har henvendt mig til de højere magter, og jeg har sagt, eller senere har jeg sagt, at de må gøre det bedste for mig, for jeg ved jo ikke selv, hvad der er bedste for mig. Jeg manifesterer så mange ting, og det har ikke været så perfekt. Men så har jeg lært, at jeg beder om at det bedste for mig, og bedste for alle omkring mig. Men det var meget smukt. Det er rigtig godt i dag. Så smukt. Hvad skal du have? Og vil høre igen, så kan I komme til Thisted. Men altså klart, Mathilde skriver meget om de her ting, ikke? Og der er også mange ting, jeg må ligesom skære væk, ikke? For ikke, og det er for stort. Men Martinus skriver netop det der med, nu taler vi om det, altså det er jo ligesom formålet her, ikke? Det var ligesom at få det her ført op på et bevidst plan, ikke? Fordi jeg tror, at det har jo været meget, det har ligget meget som et ubevidst plan, at vi er styret af forsynet. Så han siger jo, at alle mennesker også, der har udført noget på jorden, altså selvfølgelig også almindelige mennesker, men ser jo også mennesker, der har udført noget på jorden, måske følt, at de har haft, ligesom, at de har haft en eller anden form for medvind, eller de er blevet inspireret til ting og sager, det er forsynet, der står bag. Så det tænker jeg også, altså som menneskehed, der vi også, altså vi fuldstændig overvurderer vores egne evner. Altså uden forsynet, vi var jo ingenting, vel? Altså vi er virkelig styret, vi er virkelig ledet, vi får virkelig alting, ikke? Altså som de tungnemme væsener vi er, ikke? Så vi var ingenting uden. Og det tænker jeg er meget smukt, og det betyder også, at der kan jo sagtens være mennesker, som måske ikke har det fulde bevidste forhold til det, men har en indstilling. Altså selvom man ikke er så bevidst, så kan man godt have en ydmyg indstilling. Og det tænker jeg, det er der rigtig mange, der har været også. Altså mennesker, der har offret sig i en eller anden videnskab, arbejdet for noget videnskab, eller arbejdet en eller anden sted for noget humanitet at få ind i verden, ikke? Altså de har jo de har virkelig offret sig, ikke? Og de har fået en masse hjælp. Sådan en som Cora Nightingale, altså hun var helt klart et typisk eksempel. Hun var typisk et eksempel, ikke? Altså, men der er mange musikere og kunstnere i det hele taget, som netop siger, at de lød sig inspirere. Altså det var ligesom om, når de vågnede om morgenen, så skulle de skynde sig, sådan en som Kim Larsen, så skulle de skynde sig at skrive ned, hvad det var, han havde lige oplevet, og andre også, at de skulle skrive ned, hvad de havde set og hørt. Så får på den måde at ligesom at få det ud i verden, ikke? Altså de føler sig virkelig ramt af et eller andet, som de skulle give videre. Altså de virkelig manifestere det. Og så kan man sige nu, Jan, du talte om, eller Elisabeth også, altså omkring at man er på det åndelige plan, når man dør. Og der tænker jeg rigtigt, at der kan man jo gå videre med sine projekter. Altså det er jo det, ikke? Altså når man bliver bevidst, ikke, så arbejder man videre med sine projekter. Så hvis man gerne vil være forsyn for noget familie eller nogle venner, hvad man nu har, altså skytsengel, ikke, så kan man uddanne sig til at blive skytsengel. Der findes jo en uddannelse på det åndelige plan, hvor man er skytsengel, ikke? Eller hvis man er meget opsat på at nogle andre ting, en videnskabsting eller udbredelsen af tredjesmændet til hele menneskeheden. Altså man kan jo beskæftige sig med de der ting på det åndelige plan. Det vil man jo gøre. Så det der perspektiv, ikke? Altså det er jo klart, det er jo et helt nyt perspektiv, når man begynder at tænke i baner, ikke? Fordi livet ændrer. Livet slutter jo ikke, vel? Altså livet er hele tiden i gang. Det er hele tiden nye begyndelser. Selv når man er 88 eller 95. Det er jo virkelig... Der er lige Jan. Ja.
Jeg tænker, når vi snakker om bønnen, så kan vi jo, når vi går op, når vi har pakket alt det her sammen, og vi går op, dem der går op på terrassen, så kan vi jo bede til, vi får alle sammen, hver for sig, kan vi inde i os selv bede for.